Hej, kære lytter. Her til aften bringer jeg en særlig og sørgelig meddelelse. Bandet The Forest Quartet har mistet deres sangerinde og saxofonist Nina. Det er nu en uge siden hun gik bort efter en lang kamp mod en sjælden sygdom. The Forest Quartet er et meget mystisk jazzband, som efter sigende bor dybt inde i det mørkeste af en uberørt skov. De har tidligere fortalt mig, at en vigtig inspirationskilde ligger gemt derinde, hvor træerne står allertættest. Bandet har valgt at afholde en afskedskoncert for Nina, og dermed give hendes fans en mulighed for at sige farvel. Koncerten finder sted om 3 dage på bandets egen, helt unikke skovscene. Personligt gør det mig meget ondt, at Nina ikke længere er her til at fylde vores hjerter med hendes smukke stemme. Mine bønner går ud til de resterende bandmedlemmer. Jeg håber, I ser en vej ud af mørket og stadig kan finde jeres egen fantastiske musikalske gnist.